Søndag den 12. maj 2019 var jeg så heldig at besøge Skærbæk Motorklub. Der mødte jeg en hel masse fantastiske, søde unge mennesker, og ikke at forglemme deres forældre. Disse herlige unge mennesker skulle ud og køre over 60 speedway heats på deres små bevæger, og det blev bestemt en oplevelse, som jeg nødig ville have undværet. Jeg vil gerne sige alle sammen tak for det fantastiske speedway, som I viste mig, og som jeg nu bliver i stand til at give videre til alle dem, som får lyst til at se den her film. Men jeg er nødt til at fortælle, den her film er kun en forfilm, og jeg bliver også nødt til at fortælle, at jeg har fået nogle enorme problemer, fordi der er nogle uoverensstemmelser imellem navnene i heatskemaet i forhold til de optagelser, som jeg har fået med hjem. Og det gør altså, at vi, min kone Bente og jeg, har fået lidt hovedbrud. Og så skal jeg lige skynde mig at sige, den der fantastiske far, han laver altså nogle numre med hans fingre. Jeg fandt aldrig ud af, hvad det gik ud på, men i hvert fald så var det vældig charmerende, og børn de kunne jo godt lide det. Men vi har godt nok nogle problemer, fordi at der er altså uoverensstemmelser imellem nogle navn og så heatskemaerne. Og det er vi altså rigtig ked af, men det er også noget, der skaber nogle problemer for min kone Bente og jeg. Og ja, det er jo desværre den slags, der sker. Jeg håber, at vi kan finde ud af det. Men prøv så lige at se der. Er det ikke fantastisk at se den mor og se de to unge herlige gutter, hvordan de morer sig? Tusind tak skal I have. Det er jo helt fantastisk altså. Ja, og så var det jo et forrygende blæsvejr. Jeg frøs ind imellem, og jeg skal også ærligt indrømme, at mit kamera, det rystede også en gang imellem. Det håber jeg, I tilgiver mig. Og se så lige der. Det er Mia og Merle og Freja. Hej Freja, fantastisk. Vi har set dig mange gange, når du har kørt. Og så kommer her et heat, som jeg er rigtig ked af at vise, for der sker et modbydeligt styrt. Heatet bliver kørt. Men vi har problemer med navnene på de to kører, der kører her, i forhold til heatskemaet. Fordi det er altså i blå Emil Underup, og så er det i hvid Emil Bergenhagen. Og i øjeblik, det er en omkørsel, et såkaldt skilleheat, hvor de kører om anden og tredje pladsen. Og i øjeblikket, der er det Emil Bergenhagen, der ligger forrest, i hvid hjelm. Se så der, den tsunami-overhaling, som Emil Underup, han laver. Fantastisk flot. Det var så utroligt flot, som han overhalede. Og det går jo så også sådan, så han vinder heatet her. Og så plejer jeg faktisk at slukke kameraet. Men det gjorde jeg. Nej, det er først næste gang, han passerer målstregen, at han rent faktisk har vundet heatet. Og så plejer jeg at slukke kameraet. Men det gjorde jeg tilfældigvis ikke ved det her heat, og jeg kan ikke forklare hvorfor. Men det skal I bare se, hvad der så kom ud af det. Så kommer Emil Underup her og styrter, efter at heatet det er færdigt. Og det gjorde mig bare så ondt at se, hvordan han slog sig. Fordi det er jo helt utroligt overraskende for ham, at han styrtede her. Jeg har ikke nogen egentlig forklaring på, hvad årsagen er. Men jeg håber virkelig, kære Emil, at du ikke kom alt for galt til stede. Og så er der her en stribe nogle fantastiske, dejlige unge mennesker. Og igen, den her mor og de her dansende gutter ved hendes side. Og så viser jeg her et hit, hvor det også sker et forfærdeligt styrt lige her. Og jeg har simpelthen ikke navnene. Altså, vi har enormt problemer med hitskemaerne i forhold til de optagelser og hjelmfarver osv. Og jeg håber, at vi på en eller anden måde finde løsning på det. Se, nu ser I jo her nogle fantastiske tapperpiger, der alle sammen kører speedway. Og ved I hvad? Det synes jeg bare er så sejt. Og det er utroligt godt gjort af jer. Og hvad skal vi nu kalde jer? Skal vi ikke kalde jer sydvestjysk girl power? Er vi enige om det? Ja. Okay, godt. Så skal jeg lige høre, hvad du mener om det, Mærke. Jeg hedder Merle, og jeg synes, det er sjovt og spændende. Og
Når man vælter, så er det ikke helt så sjovt, som det er, når man ligger forrest. Og det er altid spændende, når man ligger forrest, om der er en, der kommer og overhaler en, for det kan man ikke rigtig se. Jeg hedder Mia, og jeg synes også, det er sjovt at køre speedway og meget spændende. Og jeg synes også, det er lidt anderledes end for eksempel mange andre i min klasse. Og ja. Jeg hedder Karoline, og jeg synes, det er sjovt at køre speedway. Og så er det også lidt bladret, når man slår drengene. De bliver ret sure bagefter, men ja. Jeg hedder Thea. Jeg synes, det er mega sjovt at køre speedway. Også fordi der ikke er så mange, der gør det sådan fra min klasse, sådan, så de kan jo spørge op til det. Så det synes jeg er mega sjovt. Jeg hedder Freja, og jeg synes, det er mega sjovt, fordi der er mange fra min klasse, der ikke kender det så godt. Jeg ser, og jeg kan jo lige fortælle jer en ting, piger, og det er, Bente, min kone og jeg, jeg har jo ikke Bente med, ikke? Det er derfor, jeg har lidt problemer med det her, fordi Bente, hun plejer at holde kameraet for mig, men hun er på arbejde. Men ved I hvad? Vi har jo filmet jer mange gange, og har jo fulgt jer siden. Jeg kan jo huske, at du begyndte at køre, Freja, der var du ikke ret stor. Hva? Det er snart. Hvor længe er det, du har kørt? Ja, okay. Men ved I hvad? Jeg synes stadigvæk, I er rigtig tapper. Og I skal have tak, fordi vi lige kunne snakke sammen her. Kan I nu have en fortsat god søndag? Og tusind tak. Og tusind tak for en hyggelig snak. Og tak for et godt løb. Det var rigtig fantastisk, som I kørte alle tre, eller alle fem. Okay? Tak for i dag, og kom godt hjem. Ja. Hej, hej. Se. Øjeblik.